Er I klar? Jeg er klar. Hvor er du sej. Det var en film. Ja, jeg filmer stadigvæk. Må jeg se dig? Nej, nu væltede vi Tanjas spring. Kan du ikke lige lave springet igen? Vi væltede det. Kan du hoppe over, tror du? Ja, det er da let. Det var lidt langsomt. Kan du ikke løbe og springe? Woohoo! Hvor er du sej. Nå. Må jeg se filmen? Vi filmer stadigvæk. Vi kan lige prøve at filme Bamse, han springer. Tanja, springer du med Bamse, så vi lige kan se det? Dygtig! Fik du filmen? Se, så trykker vi her.